appen og registrere dig. Okay. Skal jeg bare gøre det? Ja. Så trykker vi der, så jeg kan downloade appen. Har du den? Okay. Så vælger jeg, at jeg er multimediedesigner. Og hvad jeg hedder. Alder. Hvor jeg bor. I København. Enter. Og så registrerer jeg. Welcome to this app. Er det sådan en besked, det her? Det bliver jeg lidt i tvivl om. Eller hvad er der en knap? Ja, det er bare en besked. Det er en besked, okay. Jamen, så det tillader jeg ikke. Nej, ikke lige nu. Ikke lige nu. Jeg ved ikke, om jeg får brug for det. Der kommer sgu så mange push notifications. Så får du en opgave. Okay. Find en samarbejdspartner, som er byggetekniker, og kontakt en person. Okay, en byggetekniker. Ja, find en samarbejdspartner, som er byggetekniker. Jamen, så tror jeg vel, at jeg skal trykke på network. Fordi Sådan. så... det må være der findes andre mennesker. En byggetekniker. Han må vel være på et byg, tænker vi. Så den skal vi have fat i. Okay. Så var det en tekniker. Så ham tager vi. Now loading. Nej. Okay. Så der er 2 byggeteknikere, jeg kan vælge imellem. Der er flere, vi har bare ikke lige Nå, fundet. ja, Der okay. sikkert Der er mange. mange flere. Okay, ja. Nå, jamen jeg tager ham der. Han ser dygtig ud. Han er heller ikke så gammel. Det er så okay, det der. Ja. Hvad han hedder, og hvad han bor, det ene og det andet. Okay, han ved noget om cement. Faktisk. Kontaktinfo. Nå, men hvis jeg skal have fat i ham, så må det vel være det her, det står. Så den trykker jeg på, hvis det er en knap. Det var det. Nej, det er sådan en... den viser det bare. Okay. Nå, der står hans mail, tror vi. Eller hans telefonnummer måske. Ja, det er brugbart, det du siger. Det er brugbart, det er. Okay. Nå. Kunne der være måske noget heroppe, hvor man Hov, vent lidt, der sgu kontakt deroppe i hjørnet. Den havde jeg bare lige overset. Der skal vist lidt performance optimeres på den app der. Okay. Er han mon online? Det ved jeg ikke. Er det ham, der har skrevet til mig, eller det? Nej, det er bare for at vise, at man skriver. Nej, men chat. Først, når du Okay. Nå. Hej, Bent. Ved du noget om cement? Jeg ved ikke, hvad jeg skal spørge ham om. Nej, men det gør sådan en meget udført nu, eller hvad? Ja, Altså, Nu, jeg skulle finde en byggeting her. Altså. Allerede, ja. til ham, det er der ikke mere? Ja, attend et event. Attend et event. Okay. skal vi... Nice ring. Vi skal nok tilbage. Det går jeg ud fra, at jeg skal på den der knap der. Ja. Den forestiller mig også, at der. Eller nej, det behøver jeg måske ikke engang. Jeg kan bare trykke hernede i bunden. Det burde det skal måske være der, ikke? Jamen, det er meget fedt, at han ud af det. Ja, men det skal jo være derinde. Skal du ikke Nå, jeg skal være med, så jeg trykker på event. Bit. Okay. Og Bent kommer også. Fedt. Jamen, det kan jeg godt. Alle tider på døgnet. Process of elimination. Det er meget vigtigt. Hey! Okay. Vigtigt. Super vigtigt. Sidder den der hele tiden, eller? Nej, Nej, den kommer.